Det skal ske det, at jeg skal ind og hente en lille dame, jeg har mødt i Thailand. Vi har tænkt os at tage ud i byen og finde ud af, om man kan være lykkelig prostitueret, eller om det bare er en myte. Prostitution, også kendt som intim massage, er en af verdens ældste erhverv. En af måderne for prostitution kaldes også trafficking. Kvinder fra andre lande bliver sendt til Danmark, f.eks. Danmark, hvor de så bliver udstillet for prostitution eller vold, hvor de bliver sendt til Danmark og skal sælge deres krop for penge. Grunden til, at det er kritisk, at den lykkelige forlyder findes, er fordi, at det er svært at forstå, at en person kan frivilligt gå ind for prostitution og tænke, jeg vil bare gerne sælge min krop for penge. De fleste tænker, at det er gået ud i det, fordi de har økonomiske problemer. Der er stor forskel på de prostitueredes grænser i forhold til, hvad baghandmænd vil have dem til at gøre. Det er almindeligt af sexarbejde og massage. Sport, som betyder, at prostituerede tager hjem til kunden og laver ting derude. Vi havde et interview med en, der hedder Pernille Flov fra Nade, og vi spurgte hende, hvad hun synes var den bedste udvej for prostitution, om hun synes, det skulle lovliggøres og ulovliggøres. Hun sagde, at nok ikke ville hjælpe så meget, hvis vi ulovliggør det, fordi at så ville det bare være dårligere forhold på gaden. Men hun synes, at alle dem, der er prostituerede, har den mindste mulighed for at komme ud af det, eller i hvert fald rigtig gerne vil. De burde få psykisk hjælp og økonomisk hjælp, og få et sted at bo, og få et sted at få mad og sådan noget. Men synes du, at prostitution skal lovliggøres eller ulovliggøres? Det ved jeg ikke rigtig. Jeg tror, der kommer mange problemer, hvis man ulovliggør det, fordi det så stadig vil det være. Ja. Synes du, det er okay, hvis folk selv vælger? Synes du, prostitution er okay, hvis folk selv vælger det? Altså, jeg tror ikke, der er nogen, der selv vælger det. 100% i hvert fald. Det kan godt være, der er nogen, der sådan lidt vælger det selv, men der har været en grund til, at de begynder med det, tror jeg.